Hej og velkommen til anden del af mit webinar om stress og naturens effekt på vores mentale helbred på sindet. I den her del, der vil jeg fortælle om mit forløb for stressede kvinder, som foregår i naturen primært. Jeg har siden november sidste år udviklet sådan et forløb, som indtil videre er et individuelt forløb, men hvor man også har mulighed for at mødes med andre ligesindede. Der er 2 moduler i mit forløb, og det første, der hedder Få hjælp og støtte til at blive stressfri, og det andet, modul 2, hedder Lær at drømme og skabe din drømmehverdag. Og modulerne kan altså tages uafhængigt, og det modul, jeg vil fokusere på her i det her webinar, det er det her, som jeg har lavet for stressede kvinder, hvor man kan få værktøjer til at håndtere sin stress, og til at blive mere bevidst om sig selv. Blandt andet så skal man lære at føre dagbog, og det er jo for, at man blandt andet kan lære sine symptomer bedre at kende, så man kan undgå stress fremadrettet, men også så man kan blive mere bevidst om, hvordan man reagerer, hvordan man handler, hvilke tanker og følelser man har. Ja, så bare lige kort om modul 2, det her med at lære at drømme og skabe sin drømmehverdag. Det handler om det her, jeg talte om i min første del af mit webinar, det her med at leve efter sine livsværdier og sine livsmål. Altså at finde ud af, om man lever det liv, man drømmer om, eller om der er noget, der skal ændres. Og det er simpelthen det, vi ser på i modul 2. Ja, så tilbage til modul 1, som er det her stressforløb. Det jeg kan sige her, det er, at det varer mellem 2 og 3 måneder, og det tilpasser simpelthen individuelt. Og grunden til at jeg valgte at gøre det sådan, det er, fordi de kvinder, jeg har haft til at teste mit forløb af, jamen der den ene har været en langvarig stressbelastning selvfølgelig, men det har været en lettere stress, eller en ren stress, hvor den anden, hvor der var en anden kvinde, der oplevede både at have depression og tabet af en pårørende oveni sådan en langvarig stress. Og det tog naturligvis længere tid at få hånd om den her stress. Så hvad sker der så på det her modul 1, ud over at man har ført dagbog? Man får den første måned, den er primært baseret på at mødes telefonisk eller online. Altså det har jeg valgt at gøre, fordi at i den her første del af modulet, der er fokus på at få ro på, så man kan begynde at arbejde med sig selv. Og her får man simpelthen helt konkret et ugentligt møde med mig, hvor vi sammen planlægger ugen stressfri. Ja, så det er ligesom det, der skal foregå den første måned primært. Så udover det, så har man også mulighed for, hvis man nu har det så godt, man faktisk gerne vil med ud i naturen og få de gavnlige effekter af naturen, så er der hver anden uge mulighed for, sammen med de andre tilmeldte på forløbet og med mig som guide, at komme ud på det, jeg kalder min sansetur, min 2 timers sansetur. De sidste 2 måneder, der vil vi hver anden uge mødes, sådan altså vi, som er den deltageren i mit forløb, og jeg vil mødes i naturen et sted, som ligger tæt på, eller som deltageren selv har ønsket. Og der vil jeg også, altså det bliver meget tilpasset fra gang til gang, hvor deltageren er henne i sit forløb. Nogle gange vil jeg lave de her mindfulness øvelser, de her grounding øvelser i naturen, guidede meditationer, og andre gange så kan det være, at deltageren ønsker at blive coachet på et mønster, et eller andet vedkommende har opdaget om sig selv, en vane, et eller andet uhensigtsmæssigt, som vedkommende ønsker at blive coachet på,
hvordan vedkommende kan slippe. Så det er også noget af det, der kan foregå på de her møder i naturen hver anden uge, som varer 2 timer. Ja, mellem møderne med mig, der vil der være nogle øvelser, nogle stresscoaching-øvelser, noget personligt udvikling, og så vil deltagerne også få nogle mentaltræninger, nogle meditationer, som jeg har indtalt. Ja, jeg kigger lige på mine noter, om der er noget, jeg har glemt at sige. Jeg har fortalt lidt om, hvor lang tid det strækker sig over 2 til 3 måneder. Jeg har også fortalt lidt om, hvad der sker. Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om tidsforbruget, fordi det kan jeg også fornemme på nogle af de kvinder, jeg taler med, at det godt lidt kan være en showstopper. Hvor lang tid skal jeg bruge på det her? Tid er jo sådan noget, vi ikke har så meget af i vores samfund. Jeg vil sige, den første måned, der skal du bruge, der er jo de her 1 timers møder med mig hver uge, i starten af ugen, hvor vi planlægger ugen, så stressfri som muligt. Og det er jo 1 times møder, men så er der jo selvfølgelig også de her øvelser, de her meditationer ind imellem møderne med mig. Så altså omkring 1,5 til 2 timer om ugen, maks 2 timer vil jeg sige. Så er det selvfølgelig, hvis man har det så godt, man gerne vil med på sanseturen, så kommer de oveni. De næste 2 måneder, cirka, der er det jo altså hver anden uge, vi mødes 2 timer i naturen, og der er også nogle øvelser indimellem møderne. Så der vil jeg også sige, men afsæt 1,5 til 2 timer om ugen. Så det er jo noget, jeg synes, der er overskueligt til at gå til. Og det håber jeg selvfølgelig også, at du synes. I forhold til pris, så koster de her forløb med mig 2.000 kroner om måneden. Og man betaler simpelthen for forløbet hver måned, altså 2.000 kroner. Og det bliver så 6.000 kroner, hvis forløbet tager 3 måneder. Hvis det kun tager 2 måneder, bliver det selvfølgelig kun 4.000 kroner. Og hvis man så vælger at tage det her modul 2, det her med at lære at drømme og skabe sin drømme hver dag, hvis man tager det med som et samlet forløb, jamen så sparer man simpelthen 2.000 kroner, så det bliver en rund pris på 10.000 kroner for det her halve år. Og det vil sige, at man sparer 1 måned ved at tilmelde sig begge moduler. Ja, det er simpelthen mit hjertebarn. Det er det her forløb, jeg vil ønske, der havde været, da jeg selv stod i den her situation, hvor jeg blev sygemeldt med stress. Fordi det simpelthen er det bedste fra alle verdener, fra stresscoaching, fra personlig udviklingscoaching og fra naturcoaching. Så det er simpelthen sat sammen i et forløb. Hvis du har lyst til at høre mere, hvis du har nogle spørgsmål, hvis du kunne tænke dig at se, om vi har kemi, jamen så kan du på min hjemmeside booke en uforpligtende samtale med mig, og du kan selvfølgelig også bare sende en mail til mig, og så kan vi aftale, hvornår vi kan snakke sammen. Og min hjemmeside, den hedder helinaturen.dk. Jeg håber, at du synes, at det har været et brugbart webinar, og jeg ser frem til at høre fra